Hej folkens, i dag skal vi spille noget Counter-Strike Global Offensive. Jeg er kommet ind på den her AVP Lego 2 HD. Ja, skal vi nu? Vi joiner det der team. Godt, ja. Så nu tager vi den. Wow, han er god. Det er noget vi kan være enige om, måske. Jeg ved ikke om I synes han er god. Hvis der er nogle professionelle der ser på, så synes I sikkert ikke kan det sige. Jeg synes i hvert fald han er lidt. Men ja, vi må se hvad vi skal. Vi skal have ham der. Vi skal have ham. Så. Vi skal nok. Nå, jeg er nødt og no-scope 1, men så døde jeg. Det var til no-scope 1. Ja, godt. Skal det få, at jeg ligger på første på vores hold? Okay. Ja. Vi går. Ja. Okay. Nej, jeg kan ikke rykke mig. Jeg kan rykke mig. Okay, godt. Jeg troede lige, jeg ikke kunne rykke mig. Fedt, ja. Wow, det er lækker. Det er ikke fejl. Jeg prøver med en almindelig AVP. Så vi kan sætte den sidste med en almindelig. Jeg ved ikke hvorfor jeg tog den almindelige AVP. Okay. Jeg gider ikke simpelthen nej. Okay. I kan se dem der han har. Ja, det er sådan en sprøjt, den slår du ind i dig selv, så kan du få, så kan du gøre sådan du kan bede. Jeg dør meget nemt. Det kan vi blive enige om. Ja. Derovre i venstre side i midten, der kan du se hvad navn det er, og hvor mange, og hvad ranken er, og hvor mange, og scoren, og så kan du se killsene, og hvor mange gange man er død. Og så kan man se lidt mere, men det kan jeg ikke huske, fordi det er lige godt. Hvorfor dør mit team så voldeligt? Ja, okay. Hvor det er lidt lag, siden jeg ikke nåede ned her. Det kan også være, der bare være, at jeg bliver blødt der. Jeg er nødt til at klikke scope. Eller noget scope, det kan man også. Pis. Er der 2 på vores hold, og der er 7 på deres hold? Jeg synes ikke, det er særlig fair. Det synes jeg nok ikke. Ja, okay, der kommer en mere. Altså, må du gerne lige komme nogle flere. Men jeg er lige bedst. Fuck, der kom flere på vores hold. Det er dejligt. Dum. Fuck! Wallbang, headshot rip. Du sat mig nu. Okay, er I klar til jeg går mig god? Skal jeg gå mig god eller ej? Jeg går mig god, okay. Du får knife. Nej, jeg skal gå mig god. Okay, jeg prøver knife. Jeg prøver. Skal den? Nej, nu ikke for lightning før. Nu knifer jeg på det. Fuck. Oj, ramte jeg ham ikke der? Nå. Okay. Nå, men ja.
Jeg dør ret tit, men der er nogle gange, jeg overlever. Jeg ser, om de kan plukke ham. Ham der dør nummer 3, det bliver nu. Vores team. Ja. Vi kan jo Ja. Men vi prøver os ud af. Ja. Nej. Så. De er gode til noget, sgu. Nå. Okay, klar. Nu gør man. Wow. Okay. Wow. Det var dårligt af mig. Det var mega dårligt af mig. Faktisk. Vi prøver. Som vi kan få ramt på en. Okay, vi runder af, når der er en, der har hvad? Når vi har 5. Hvis vi overhovedet får det. Okay, vi mangler en, der har 5. Det er altså, skal så for videoen ikke bare rimelig lang tid. Hold. Shit. Jeg ser, om han kan clutch og få os længere. Og få os til at få videoen længere. Nej, bare. Ja. Vi ses. Nu jeg stopper. Hej.